Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Åh, det er dejligt. Vi må have lov til at komme ud af kommunen igen, Nikolaj. Det er nemlig mega fedt. Vi blev simpelthen bremset og stoppet på grund af corona. Vi måtte ikke få lavet Frederikshavn Kommune. Det gjorde jo også, at vi ikke kunne komme ud og optage. Det må vi nu. Og nu er vi på vej til det mest sindssyge sted, vi har fundet spøgelseshistorie hos. Vi skal til Forop Sommerland. Fucking Forop Sommerland. Jeg troede ikke, der var spøgelser i Forop Sommerland. Men det viser sig, at der er også mere end en. Og det er, altså, det kan godt være, der er fuld af sjov ind i skoven om dagen. Jeg tror, det er nøjeren i sådan Tivoli Land om natten. Det er jeg sikker på. Og vi skal gå rundt deroppe alene. Er du klar, Nikolaj? Jeg er max klar. Så er vi her, Mikkel. Ja. Og der er jo en helt speciel grund til, at vi netop er kørt til Forop Sommerland. Ja, og det er jo fordi, vi blev kontaktet af de her gutter, som ikke vil have deres navn frem, fordi det var ikke helt lovligt, det de gjorde tilbage i 90'erne. De kravlede nemlig over hegnet. De kravlede over hegnet, og så oplevede de noget herinde, som ikke var så fuld af sjov inde i en skov. De så en eller anden sort skikkelse, der fulgte efter dem. Det lyder mega uhyggeligt. Helt sindssygt. Men det viser sig, at der sker alt muligt her. Men nu får vi lige at se, hvad det er, de har at sige. Hej, Anne. Hej med jer. Og, velkommen til Forop. Tak. Og det er mega mærkeligt at være her, uden der et øje. Det er nemlig sygt underligt at være her, ja. Jamen, det synes jeg også, det er, selvom jeg har været her mange gange, hvor der ikke er mennesker. Men det er også underligt nu, hvor der bare er bælragende mørke lige om lidt. Og vi glæder os til at opleve, hvad det her mørke inde i Forop, det byder på. Vi kender jo lidt til en historie heroppe fra, men det er noget med, du kender også til nogle historier herfra. Ja, det gør jeg. Jeg har jo i tidens løb hørt lidt hister her, og nu forhørte jeg mig lige hos nogle af de sæsonansatte i forhold til, at I kom og bare hørte, har I oplevet noget? Så ja, jeg har et par gode historier, som er ret spooky. Lad os høre. Ja, jamen altså, den ene, den kommer faktisk med det samme, da jeg spørger efter det her og hører, har I oplevet et eller andet? Og det er at på driftkontoret, som vi har lige herovre. Det er der, den daglige drift er, når parken er åben og i gang. Og herinde er også her, hvor man så nogle gange kan være alene om aftenen eller en tidlig morgen, hvor den ene møder ind, før de andre kommer ind. Og her var så en sen aften, hvor at min kollega og veninde Pernille, hun var på arbejde herinde, og pludselig så hører hun bare tre sådan mega høje og meget sådan bestemte bank på døren. Ude fra Info, som er vores informations, hvor man kommer ind og får lavet sæsonkort og snakker med os og spørger åbningstider og alt det her. Og hun, citat, var ved at skide i bukserne. fordi tror, der var jo ikke et øje, altså. Så, og hun, vi ved det stadig ikke, fordi vi tjekkede jo så, fordi hun var så bestemt omkring, det var der var en, der bankede på. Så vi tjekkede jo overvågningen, men der var intet at se. Så vi ved stadig ikke den dag i dag, altså, hvad det var, der bankede på tre gange ind til kontoret den aften. Altså, men er der andre steder herinde i Forop Sommerland, hvor der sker sådan nogle mærkelige, uforklarlige ting? Der er en enkelt historie, som er lidt uhyggelig og ret alvorlig, men som ligger 70 år tilbage, eller sådan noget. Jeg fik at vide af en af vores parkledere, der har været her. Jamen, han har været her i sindssygt mange år. Og han fortalte, at i gamle dage, der var en sø herude på det, vi kalder P1. Det er den største parkeringsplads herude, lige herude foran foropskiltet, hvor der var, hvor man kunne stå på skøjter. Og der er en, der desværre er en lille dreng, der har lidt druknet døden for mange, mange år siden. Så han klikker simpelthen igennem isen? Ja, altså det siger historien i hvert fald, og derfor hed den Dead Man's Lake. Ja. I kalder det Dead Man's Lake? Ja, altså jeg fik den at vide, men altså, noget, jeg kendte det ikke i forvejen, men ja, det fik jeg at vide. Det er også noget, der holder energien i gang. Ja, at man ligesom giver det, man, det man omtaler det, det her. Det kan jo godt være, det er den dreng, der går og banker. Ja, lige præcis. Det skal vi finde ud af, om det er ham, der er her. Jeg glæder mig så meget til, at der bliver helt mørkt. Og vi skal prøv lige at se, hvor mørkt. Man kan lige skimme et lys derude. Der skal vi ud, Mikkel. Og normalt der er der latter og gode skrig i nat. I nat, der kommer kun vores skrig. Ja, lige præcis. Jeg glæder mig så meget til det her. Så er vi i gang, Mikkel. Ja, nu går vi rundt inde i Forop Sommerland. Og der er kulsort. Fuldstændig. Og det regner en lille smule. Ja, det er lidt nødvendigt. Og der er helt stille. Prøv at høre.
helt stille. Det eneste, du kan høre, det er regnen. Regn og vind. Og så forhåbentlig kan vi høre nogen senere og få beviserne på, at det spøger i Forop Sommerland. Det er mega underligt at gå rundt herinde. Prøv at høre. Næsten nødt til at prøve at se, om der ikke er nogen af de her forlystelser, der er åbne, om man kan komme ind. Selvfølgelig. Der må være et eller andet. Det her, det er... Det er rævens hul. Det er rævens hul, ja. Tror du, den har bare ræv? Vi skal herind. Hvor er indgangen henne? Jeg tror, det er herover. Ja, det er her. Der. Jeg kan se døren og vinduet her. Er der åben? Ja, der er. Det er sådan lidt, det er lidt mærkeligt, det her nu. Vi er på vej ind i forlystelsen. Vi er på vej ind i Hulumhejhuset. Og så kan revens hule. Er der nogen? Det var bare mig, der lukkede døren. Er der nogen? Der er et eller andet oppe i loftet. Ej, det er en regnorm. Prøv at filme op i loftet, Mikkel. Der kommer en regnorm ud af loftet. Men prøv at høre her, Mikkel. Som hun fortalte Anne, så skulle der jo være måske den her dreng, der druknede her for 70 år siden. Ja, dead man's lake. Kunne det være ham, der går og... Og banker. Banker på tingene. Er der nogen? Jeg synes, jeg har hørt noget. Det er fucking nøjeren, det her, Mikkel. Ja, det er så. Og gulvet, det bevæger sig. Ja. Ej, hvad er det, jeg går på? Jamen, det er sådan en madras. Vil du ikke lige vente? Jo. Det er næsten, hvor man har begået indbrud. Ja, det er sådan, det er faktisk sådan... Ej, det... Åh, der er trin. Åh, der er trin her. Er der nogen? Hvad er der? Fuck, man! Hold kæft, jeg blev forskrækket, man! Der blev sagt velkommen til! Det var en ræv! Fuck! Okay, det her det er jo sådan et morskabshus. Jeg fandt lige lov, for det blev nøjeren. Ja, du også er. Velkommen til min hule. Det er bare min ræv. Hold nu kæft, mand. Altså, jeg, hold kæft, jeg blev forskrækket. Er der sindssyg? Ja, hallo, Isa. Velkommen til min hule. Ja. Tak for det. Ej. Er der nogen her? Hvis der er nogen, så bank tilbage. Shit. Der var et spejl. Det var mig selv. Hvad sagde den? Jeg har ingen idé om, hvor jeg kan gå hen. Jeg kan ikke se noget. Det er sådan nogle... Vi skal den her vej. Ja. Hvis der er nogen her, vandringsmanden, som folk har set, der går rundt i parken, eller den lille dreng, der døde i søen, så lav en lyd. Wow, hvad fanden går vi på nu? En bro. Okay, sygt nok. Det er mig selv. Lige der. Ej, det er vildt mærkeligt. Er der nogen her? Giv et tegn. Er der nogen her? I Forop Sommerland, når lyset er slukket. Hvor er du henne? Der. Jamen, jeg kan se... Shit, der er noget på gulvet. Der er en trap ned her. Ej, det er fucking nøjeren, når man ikke kan se noget.
Jeg kan overhovedet ikke se noget her. Hvad fanden er det her for noget? Hvad er du går ind af? Det ved jeg ikke. Ligner et stort røvhul. Der er i hvert fald en trappe ned her. Virkelig pas på, Mikkel, fordi den er virkelig nøjeren at gå ned af. Åh, ja, trappe, ja. Og jeg kan simpelthen ikke se, hvor mange trin der er ned. Der er så egentlig røvhul her. Åh, det ser ud, som om der er sygt langt ned. Det sker der, det sker der. Ja, det føles som om, at der var så dybt hernede. Ja. Så er der bare sådan her. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg så kigger jeg rundt hjørnet, så står jeg bare selv der. Jeg kan ikke finde ud af det her, der er alt for mange spejl. Åh, nej, nej. Se ned ad der. Åh, det er spejlland, det her. Du er over det hele, Nikolaj. Jeg kan ikke se, hvad vej jeg skal gå. Det var et spejl. Okay. Hvis du er herinde i spejlen et sted, så vis dig, dreng. Det er noget med spejl, jo. At de virker. Man kan jo bruge spejl aktivt, ja, i en spøgelsesjagt. Så nu er det vigtigt, I derude, I kigger med alt, hvad I kan. Og ser efter, om I kan se nogen skikkelse af en dreng. Eller en sort skygge af en mandsperson. Okay, jeg kan overhovedet ikke finde ud af, hvad der er. Nej, vi skal ned ad her. Nikolaj, hvor er du henne? Jeg kan se dig, men jeg kan ikke finde dig. Hvor fanden er han henne? Nikolaj? Jeg er lige her. Det er som om jeg er i en dårlig, ond drøm. Det er sygt mærkeligt at gå rundt herinde. Helt sygt. Hvis dreng, vis dig i spejlene. Skøjtedreng. Bank på noget, eller vis dig i spejlene. Ej, hvad er det? Du laver lyd. Jeg har bare som om, jeg falder ned på en anden. Som om, jeg er gået herinde i en time, mand. Bank, hvis du er her. Der er andre, der har hørt dig banke. Det vil vi også gerne. Skøjte, dreng. Det er svært at gå op af det gulv her. Det er helt skævt. Der sker noget med gulvet nu. Hvad fanden sker der? Hvad fanden laver du? Jeg kan ikke gå. Det er hele verden, der vender. Shit. Hele verden, der skæv. Det er som om, man er på vej hjem for julefrokost, det her. Jeg bliver helt svimmel. Ja. Jeg kan slet ikke gå på det her gulv her. Jeg taber det. Det er nok ikke den mest seriøse spøgelsesjagt, de har oplevet det. Er der nogen? Jeg skal ud her. Jeg bliver også svimmel af det her. Så, udgang. Hvad er det? Det er udgangen. Er det udgangen? Ja. Dejligt. Nej, jeg har også fået nok af det her, hvis jeg skal være helt ærlig. Du sidder fast. Det var dejligt at komme ud af den her Mikkel Ræves hule. Kæft, det fik et chok, da han sagde, velkommen til min hule. Ja, for helvede. Det var sygt nøjeren, jo. Det var sygt nøjeren. Men ved du hvad, Mikkel? Nej. Det kan godt være, det var bare lidt sjovt ballade, og der ikke var så uhyggeligt derinde. Men det bliver det nu. Men prøv at høre, nu skal vi rundt i hele det her sommerland. Prøv lige at høre her. Nu går jeg op. Til badelandet, fordi det er deroppe, man siger, at muligvis at drengen, han er oppe i børnebadelandet, hvor han gør nogle ting. Der sker i hvert fald nogle ting deroppe, ja. Så det synes jeg er en god idé. Så vil jeg tage ud og lede efter den her skikkelse, der er blevet set herude. Jamen, Nikolaj. Her skilles vores veje. Ja, det gør vi. Du går i badeland. Yes. Jeg går i fondland. Vi ses.
Der er en gammel historie, der går på, at en lille dreng engang har lidt druknedøden lige herude foran, hvor vi står ude på parkeringspladsen, det vi kalder P1, den store parkeringsplads. Der var en sø engang, hvor man kunne stå på skøjter, og han skulle så være faldet igennem og simpelthen være druknet. Og derfor har det så heddet Dead Man's Lake siden. Der er så ikke en sø længere, men efter sigende hedder det Dead Man's Lake. Så vil jeg gå helt ned i den anden ende af bad, til badelandet, som ligger helt i den der retning der. Og Nicolaj går helt i den anden ende. Jeg skal finde en lille dreng, som efter sigende spørger, som gik igennem isen på sin skøjter. Jeg kalder ham skøjtedrengen. Og Nicolaj skal ud og lede efter den store, skumle, uhyggelige skikkelse, som har fulgt efter de unge mennesker tilbage i 90'erne herinde. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er værst. Little boy ghosts eller store uhyggelige skikkelser. Der var en sæson, hvor at en af dem, der arbejder på driftskontoret, som er det kontor, vi sidder inde, og der bliver talt penge, og hele driften kører, når nu at parken er i gang, så var hun helt alene en aften, var i gang med at tælle penge. Pludselig banker det på tre sådan mega høje bank, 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 ud fra vores information. Og hun var ved at skide i bukserne. Hun var alene, og hun turde ikke gå ind og åbne, og hun blev nødt til at vente på, at der kom nogen, og så til hende, og de fik tjekket overvågning og alt muligt. Og der er stadig, altså, vi ved den dag i dag ikke, hvad det var, der bankede de tre gange. Så vil jeg prøve at gå ud igennem parken og prøve at se, om jeg kan være heldig at møde en eller anden skikkelse, der skulle være. Jeg får kuldegysninger bare at sige det. Er der nogen her? Hvis der er nogen, så kom frem fra mørket. Kom frem fra mørket, så jeg kan dokumentere den her skikkelse, der skulle have vist sig for nogle unge mennesker tilbage i 90'erne. Der må også være flere, der har set noget herude. Men man kan så vente om at sige, hvor mange går rundt om natten i Forop Sommerland. Det er der ikke mange, der vælger at gøre. Men det gør jeg. Jeg gør det af den simple årsag, fordi jeg vil have... Jeg vil have... Jeg synes, jeg hørte noget herude. For jeg vil have beviset på, at der findes mere mellem himmel og jord. Og jeg vil have beviset på, at det spøger i Forop Sommerland. Her har vi... Det er køreskolen, hvor man kan tage kørekort. Børnene, de kan tage kørekort her på de her veje. Er der nogen her? Jeg vil godt give kontakt med den her skikkelse, der efter sigende skulle spøge her i Forop Sommerland. Vis dig for mig. Det er sygt underligt at gå rundt her alene. Man er vant til, at det altid er fyldt med mennesker, der griner og har det sjovt. Børn, der er glade. De køber snoller. De hygger. Mange sprog. Kommer folk fra hele verden her. Og lige nu er der bare én skid. Der er bare stille. Fuldstændig stille. Jeg synes, jeg kan høre noget, der pusler. Som om det følger med. Jeg må holde øje bag ved mig. Der er nogle store skikkelse. Der er ikke noget, når jeg kigger. Ingenting. Den her dreng. Det er jo mange, mange år siden, at den ulykke, den sker. Og søen, det sker på, at den eksisterer faktisk ikke mere. Den er gravet til. Og de kalder området for Dead Man's Lake. Eller Dead Boy's Lake, skulle den have heddet.
Men han går simpelthen igennem isen for omkring 70 år siden. Og drukner. Det var en forfærdelig død. Drukner i det iskolde vand. Og man siger, når man går igennem sådan noget vand der, eller sådan noget is ned i sådan noget vand, så er det som om det er knive, der skærer i dig. Det er en forfærdelig død, han har været udsat for. Og hernede i vandlandet, siger man, at der er sådan en speciel vandkarusel ting til de mindste børn. Og den kan nogle gange finde på at starte sig selv. Det tror jeg er drengen, som er søgt ned, hvor de andre børn de er. Og det er faktisk vildt spooky det her med. Det kan godt være, at der er nogle lygter og sådan noget, der er tændt lidt rundt omkring. Men det gør det faktisk næsten mere uhyggeligt. At man kan se sådan nogle lys derude. I kan se de lys, der er derude. Det gør jo, at jeg kan se med mine egen øjne ned igennem hele pladsen her og over til det lys. Så det vil sige, at hvis der kommer en skikkelse, så er det bare meget nemmere at se, fordi der er lidt lys her. Så er der bare en kiosk her, der lyste helt op. Og det kan være, I sidder derude og tænker, ja, det er bare sådan en pølse isbod, ikke også? Men det er faktisk endnu mere nøjere, at der er lys i. Fordi hvorfor er der lys? Er der nogen her? Giv dig til kende, hvis du er her. Jeg vil i kontakt med hvad end det er, der går og viser sig herude. Nu kan du få lidt den der fornemmelse af, at man ikke er alene. Selvom jeg godt ved, at jeg er alene. Det er fucking nøjeren, det her. Det er virkelig. Virkelig uhyggeligt. Det er det her. Det er herinde. Ah, der er låst. Jeg hopper fucking over. Mikkel? Ja? Det er sygt nøjeren, det her. Jeg kan næsten ikke høre dig, Nikolaj. Der er rigtig dårlig signal. Jeg siger bare, det er sygt. Det er det sat med os herovre, mand. Jeg tror, vi er for langt fra hinanden til de duer, de her orkier. Oplever du noget? Ja. I'm on my own. Walk-in. Mikkel er for langt væk, simpelthen. Så nu er jeg alene. Ej, det lyder nøjeren. Det er her. I det her system, man skal kunne opleve drengen. Prøv at høre lydene. De pipler og papler. Han skulle få tingene til at dreje rundt og hælde vand ud af et eller andet sted. Skulle der kunne komme vand ud. Nu vil jeg prøve at lave en ghostbox session her. Lille spøgelsesdreng på skøjter, hvis du er her, så sig noget. What? Var det dig, skøjtedreng? Det lyder nøjeren. Gik du igennem isen her i Forup? Sig noget til mig. Det lyder så nøjeren med alt det her vand, der drypper herinde. Du skal ikke være bange. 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 Jeg tror helt ærligt, at jeg er der, hvor jeg er faret vild. For jeg kan ingenting se. Altså nødt til lige at prøve at tænde lommelygten, så jeg kan se, hvor jeg er. Træstammeren, det er der.
det er lige her. Så ved jeg, hvor jeg er. Ah! Hvad er det? Er der nogen? Kunne I høre det? Der er nogen, der gik over i skoven. Hvem er det, der er her? Giv jer til kende. Ej, fuck. Fuck. Shit, mand. Det er så fucking nøjeren, det her. Den lyd, den var sindssyg. Spøgelsesdreng. Skøjtedreng. Var vandet koldt? Stak det som knive? Jeg kan ikke forstå, hvad han siger, ham der. Det lyder som mandestemme. Skøjtedreng, hvis du er her, så har du mulighed for at tale nu, så vi kan høre din historie. Lav lyden igen. Lav den lyd igen. Ej, shit, mand. Jeg er så bange lige nu. I tror, det er løgn. Jeg skal altså lige væk herfra. Åh, hvad var det? Jeg synes, jeg så et eller andet. Jeg så noget ud af øjenkrogen. Hvem er det, der er her? Døde du, fordi du druknede, eller døde du bagefter af lungebetændelse af frosten? Det lød nøjeren. Det lød som en, der egentlig kastede. Sagde det. Kastede du op der? Jeg tror, du druknede. Kan det passe? Jeg synes, det er så nøjeren. Skøjtedrengen, druknede du her i Forup? Jeg synes, jeg så et eller andet der. Hvad skal jeg slukke den her? Jeg synes, jeg så et eller andet derude. I lyset, som om en skygge. Var der nogen derude? Vis dig igen. Alle de her vanddrupper, der falder ned fra det her vandland. Det lyder så nøjere, og nogle af dem, det lyder som om det stemmer, fordi det skulper og sådan. Nu vil jeg prøve at gå ud og finde ud af, hvad det der det var, jeg så. Jeg synes, jeg så en skygge. Og jeg synes, jeg fik egentlig okay kontakt, faktisk. Jeg synes, jeg hørte den drukne lyd. Nu vil jeg prøve at gå tilbage. Er der nogen her? Hej. Fuck. Jeg har virkelig en fornemmelse af, at der bare er noget, der følger efter mig. Fuck. Jeg skal ikke være dernede mere. Det tør jeg simpelthen ikke. Jeg går meget hurtigt lige nu. Det var heroppe, jeg synes, jeg så den her skygge. Hvis den der skyggemand, han lige pludselig er, så får jeg. Så dør jeg. Var der nogen her? Nu er jeg præcis på den modsatte side, der hvor jeg lyst op. Det var her. Er der nogen? Hvad er lynet? Hold kæft, hvor det regner lige nu. Er der nogen, der følger efter?
Det er hele tiden som om, at der er noget, der følger efter. Tag vores EMF-måler. Se om den kan give udslag på noget. Hvis der er nogen, der følger efter mig, så gå med det lille grønne lys, jeg har i min hånd, og få den her til at give udslag. Så jeg kan dokumentere, at jeg ikke er alene. Golføen. Skøjtedreng! Er du her? Kald på mig! Lav en lyd, skøjtedreng, så jeg kan høre dig! Er du helt alene her i sommerlandet om natten? Kom, vi vil gerne være sammen med dig! Jeg har ingen idé om, hvor jeg er henne nu. Det er fucking nederen. Åh, den legeplads her. Så tror jeg godt, jeg ved, hvor jeg er. I sidder derhjemme i stuen, trygt og rart og godt, ikke også? Mens jeg går rundt herinde i et forladt Forop Sommerland og leder efter en skikkelse, som jeg synes, jeg så derovre. Men I kan ikke se det, men her bag ved mig stikker en af de her store rutsjebaner bare direkte op i luften. Og prøv, det ser så nøjeren ud. Og sådan et forladt happy land her, det er ikke særlig happy om aftenen, om natten, og man er alene. Jeg ved godt, jeg har sagt det før, men det er simpelthen den mest underlige fornemmelse at gå rundt her om natten i Forop Sommerland. Det der med, der ikke er et øje. Man er vant til, at der er fuldstændig proppet med mennesker, og der er fyldt med glade mennesker. Der er bare ikke et øje. Der er nogle dyr, kan man høre. Der er helt stille. Fuck, det var nøjeren, det der. Den lyd der, den var sindssyg. Hvad fanden var det? Hvis der er nogen her, så lav en lyd. Jeg kunne høre lige før, I kunne lave lyd. Jeg synes, jeg kan høre nogen svagt herude, der snakker. Jeg tror også bare, det er mig, der vil være sådan rimelig psyket ude nu. Af den lyd, jeg hørte der, og I kan jo høre, hvor meget jeg skreger det. Nu er jeg på en af de der små legepladser. Som til de små børn. Skøjtedreng. Er du her? Så lav en lyd. Hørte I det? Var det dig, skøjtedreng? Bank igen på den ting, du bankede på. Det lød som dør, der blev lukket. Er der nogen her? Det lød sygt meget, som om der er en dør, der blev lukket herovre. Ej, nej, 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 hvor er der mange lyde. Hvem er det, der laver lyde her? Jeg tror helt seriøst, vi skal helt tilbage til en af de første sæsoner, før jeg har været så presset og så bange, som jeg er lige nu. Jeg har hele tiden den her fornemmelse af, at der bare er noget, der følger efter en. Mikkel? Hold kæft, så forskrækket jeg blev, jeg tror du. Mikkel, kan ikke høre mig? Jeg er for langt væk fra ham. Ja, Nikolaj. Kan du høre mig nu? Klart og tydeligt. Fuck, det er nøjeren. Det er det også hernede i den anden ende, det kan jeg godt love dig. Jamen, jeg... Du ved, hvor mange jeg er, men jeg har simpelthen været nødt til at løbe væk. Sygt nok, men jeg er på vej nedad mod dig nu.
Skal vi så mødes på halvvejen? Hvor er du henne præcis? Ved du hvad, det ved jeg ikke. Okay, jeg kommer ned og leder efter dig. Prøv lige at se, hvis den der skikkelse lige gik over her nu. Nikolaj! Ah! Fuck, Mikkel! Oh, you bastard! Hold nu kæft, mand! Hvad skete der? Oh, jeg står bare og kigger ned ad den her sti og står og snakker om, præcis den her skikkelse, den lige går over her. Fuck, mand! Og jeg har bare været presset. Har du været presset? Ja, helt sygt. Da jeg kommer op til, trådstammeren, ja, så står jeg og filmer ud over. Så kommer der bare noget, som om der er bare noget, der vælter ud inden for skoven. Det lød så fucking nøjeren. Sygt. Og så har jeg bare efter det, så har jeg bare haft fornemmelsen af at blive fuldt efter. Så løber jeg, så ud af min øjenkrog, der ser jeg bare en skikkelse eller et eller andet. Nøjeren. Sygt nøjeren. Sygt nøjeren. Jeg ryster fuldstændig. Jeg synes også, jeg har set en skygge ned i den anden ende. Men den har jeg forsøgt at jage, og den dukkede ikke mere op. Så oplevede jeg ghostboxen. Som om der er lyden af en, der bliver kvalt. Nej. Drukne ulykke. Ej, det er nøjeren. Det lyder så nøjeren. Det her, Mikkel. Det synes det. Det er fucking nøjeren at gå rundt herude alene. Jeg kan godt forstå, at de der unge mennesker der, de har fået gøjseren på her. Dengang de var kravlet over hegnet her. Lad os finde udgangen. Ja, det regner også meget nu, Nikolaj. Ja. Lyt til Er Der Nogen Podcast. Der, hvor du normalt finder podcasts. Wow, Mikkel. Det var fedt, hva'? Det var eddermame nøjeren. Det var mærkeligt at være i Forop Sommerland, når det var mørkt. Det er helt specielt at gå rundt her om natten, hvor der er helt mørkt, og der er helt stille. Og der ikke er alle de her lyde af karuseller og piger, der skriger, fordi de flyver i karusellerne og sådan noget. Du kan se rutsjebaner, der stikker op i luften. Du kan genkende stedet, jeg har været her 1000 gange. Men ikke, når der er mørkt og der er nat. Jeg kan slet ikke de lyde, jeg hørte derinde i skoven. Fuck, man. Jeg er helt slået. Da jeg tænder ghostboxen og spørger efter, om skøjtedrengen, der er druknet i den her sø, om han er her. Og der lyder det faktisk på et tidspunkt, som om, at der er lyden af en, der drukner. Jeg hørte noget inde i skoven, der pustede rundt, og da jeg løber væk fra stedet, der ser en skikkelse ud af mine øjne. Så ja, jeg tror, det spørger her. Der er så fuld af sjov ude i Forop Sommerland om natten.